Jeg har lovet at sige noget om et kursus, jeg holdt for sygeplejersker om kommunikation. Det er jo interessant for folk, der er i sundhedssektoren, skulle man umiddelbart mene. Det er også interessant for andre. Måske. Det kan man ikke vide, før man har hørt det, og så var tiden spildt, så derfor må du håbe på, at det er interessant for dig. Se, kommunikation er mange ting. De fleste plejer at starte med at sige, at det er noget med at gøre fælles, og gøre ting fælles på en eller anden måde. Kommunikation fælles. Man kan sige det omvendt, fordi Wittgenstein har en meget fin pointe, der hedder, at hvis en løve kunne tale, så er det ikke sikkert, at vi kunne forstå den alligevel. Alene fordi, at løvens verden er en helt anden. Så det handler ikke kun om, at vi gør noget fælles, det handler om, at vi er fælles i et fælles univers, og vi forstår verden på samme måde. Det gør vi så ikke helt. Nogle af de ting, man prøver på for at tage hensyn til kommunikation. Fine bøger, Helle Petersen for eksempel, strategisk kommunikation, hvordan man kvalitetsstyrer og måler kommunikationen. Altid et godt spørgsmål, hvordan man måler den. For mig at se, er det stort set umuligt. Så er der sådan en klassiker her, tilrettelæggelse af information, Preben Sepstrup. Nok noget af det eneste, der er skrevet kommunikations- og kampagneplanlægning. Det er sådan mere håndbogs udførelsesagtigt. Så er der en god gammel traver her, få de vilde Claus Køller. Hvis ikke man kender ham, så kan man enten hade eller elske ham. Man kan elske ham for hans praktiske lige på tilgang, og man kan hade ham for den lidt overfladiske, uakademiske fremgangsmåde, som nogen vil synes det er. Men man skal ikke underkende, at selv det banale kan være svært. Vi kunne godt tænke os det, som denne her kan. Regn den ud nemlig. Og det kan sådan en HP, god gammeldags 15C lomregner, hvis man har haft sådan en. Den kan regne den ud. Men det vi ikke kan med kommunikation, det er at regne den ud, fordi kommunikation foregår hele tiden. Vi er nogle fortolkningsmaskiner, der simpelthen arbejder konstant på at finde ud af, hvordan vores omgivelser virker. Og det kan man sige er noget af det, der har gjort, at vi har overlevet i så lang tid, som vi har. Forholdsvis lang tid som mennesker her på jorden, og har placeret os i toppen af fødekæden. Så kan man spørge sig selv, hvis ting nu er de samme, skal vi overhovedet kommunikere mere? Gamle ægtepar behøver ikke tale særlig meget sammen, fordi de ved bare, hvad hinanden har tænkt sig at udføre. Så derfor så er det egentlig ikke så svært det hele. Så hvis ikke der er forandringer, så kommunikerer vi mindre. Derfor så er forandringsprojekter oftest også kommunikationsprojekter, fordi vi er nødt til at kommunikere og forholde os til den forandring, og hvordan det griber ind i folks verden, og forklare og formidle, hvad der er, der sker, hvorfor det sker, hvem det sker for, hvordan det sker, og hvad det betyder i fremtiden. Når vi har med forandring at gøre, så er der oftest nogle faste fremgangsmåder, kan man sige, eller nogle faste reaktionsmønstre, som man kan forholde sig til. Det første folk de gør som regel, det er, at de benægter. De siger, nej, det kan ikke passe, eller det kan jeg ikke tro, eller det kan simpelthen ikke være rigtigt. Så det er som regel den første ting, vi får at vide, hvis vi får noget, eller vi reagerer med, når vi får noget at vide om, at der er sket en større forandring i vores liv. Det kan også være, at vi bare bliver siddende og venter til, at den rent faktisk indtræffer, fordi vi fornægter, at forandringen sker. Det er bare et eksempel på et af de udviklingsmønstre, der oftest er, når vi møder forandring. Det er sjældent, at vi bare kaster os ud i og siger, hurra, nu kommer der et nyt IT-system af en eller anden fantastisk art, fordi vi har en vis fordom eller negativ forventning til, hvordan et nyt IT-system vil være, og det giver os nogle udfordringer i vores hverdag, som vi måske ikke ønsker. Dem jeg underviste, det var oversygeplejersker, og det der er interessant ved oversygeplejersker, det er, at de er et mellemlederniveau. Og mellemledere kommer traditionelt i klemme i organisationer, fordi de både skal varetage det budskab, der kommer fra ledelsen, de skal formidle det til de ansatte, der er på gulvet, og har den direkte kontakt med patienter eller kunder, hvis man vil kalde dem det. Men det er mellemlederens lod at være i klemme mellem de to lag, hvor man både skal formidle det ene og tage imod det andet. Det vil sige, at man får nogle krav oppefra, og man møder noget modstand nedefra. Og den balance skal man imødekomme og tilgodese på en eller anden måde. Det en mellemleder kan gøre, det er simpelthen at sørge for, at man får fordelt ansvar og roller, og simpelthen kommer nogle klare budskaber
Det kan man kun, hvis man er helt klar over, hvor ansvaret ligger og hvilke roller der er i organisationen. Så derfor så skal man altid sørge for, at det er den rigtige, der taler, og ikke det, man kalder for at skyde budbringeren, at man bliver kritisk over for mellemlederen, og man skaber en negativ kultur på arbejdspladsen over for mellemlederen, og synes, det er mellemlederen, der er en idiot, fordi at man kommer med det her åndssvage budskab om et nyt registreringssystem eller noget andet. Man skal sørge for, at det er den leder, der er i min verden hedder det projektejer for systemet, der kan komme og sige, nu kommer vi med et nyt system, og det er simpelthen fordi, hvorfor er det, vi skal have det? Og så kan man forklare det, og så kan mellemlederen være med til at sørge for, at det bliver implementeret ordentligt, men ikke er den, der skal stå på mål for, hvorfor vi skal have systemet. Fordi det kan der være en masse forskellige økonomiske, praktiske, ressourcemæssige, alt muligt andet hejs, som ingen medarbejdere rigtig gider at høre, fordi det de hører, det er, at vi skal arbejde hurtigere, eller vi skal være færre. Og det er der ingen af os, der gider. Mange ledere udfører i mine øjne det, som jeg kalder for lineær kommunikation. Det er faktisk ikke mig, der kalder det, er noget, som jeg har fra ham her banal, som nogen vil synes, han er. Men Claus Køller har nogle gode pointer. Lineær kommunikation er, når chefen kommer ind og brokker sig over et eller andet, og så tænker medarbejderen, hold da kæft, nu brokker han eller hun sig igen. Og så gør de ikke det, der bliver sagt, og chefen synes, at de er nogle idioter, fordi de ikke gør, hvad der bliver sagt, og folk gør ikke, hvad der bliver sagt, fordi chefen brokker sig. Og det mønster kan man gentage og blive ved med at udføre, og derfor er det bare en lang linje, man kommunikerer på, og ens adfærd bliver styret efter. Cirkulær kommunikation, eller spiralkommunikation, eller hvad vi skal kalde det, er den mere fortolkende proces, hvor lederen forholder sig til, hvad medarbejderne siger, i stedet for at man tager spørgsmål som kritik, så tager man imod spørgsmål, tager dem alvorligt, lytter til dem, tager imod dem, behandler dem, giver tilbagemelding, når man har håndteret spørgsmålet på en anden måde, og forstår og hører på medarbejderne og hører på deres bekymringer. Man skal efter min mening være opmærksom på, at der er nogle ting i vores sprog, som simpelthen ikke giver mening. Vi ser for eksempel stadig, at solen går op og ned. Det er blot et eksempel, selvom vi jo godt ved, at det er jo egentlig jorden, der drejer. Det er sådan et standard eksempel på, at vi er sådan lidt mærkeligt tossede. Men pointen er, at vi tager udgangspunkt i vores egen verden. Vi ser solen gå op og ned, fordi det er det, vi ser. Vi ser ikke jorden, der drejer. Det er ikke det, vi forholder os til. Så når vi ser en solnedgang, så siger vi ikke, at det er en smuk jorddrejning, så siger vi, at det er en smuk solnedgang, fordi det er det, vi ser. Og det er simpelthen den måde, vi forholder os til verden på, og det skal ledere huske, fordi det lederen ser, det er måske organisering, det er kroner og øre, det er effektivitet, ressourcer og alt muligt andet, men det medarbejderen ser, det er bekymring, om man kan beholde sin parkeringsplads, om man stadigvæk har kaffeordning, om man kan køre med de samme kollegaer, om man nu får en ny leder, om man får et andet sted at hænge sit tøj, eller alt muligt andet. Og det er ledere ikke altid opmærksom på. De er på det organiserende ledelsesniveauet, i stedet for at være på rolle-medarbejderniveauet, hvor det påvirker psyken og de forandringer, som den rolle, jeg nu skal udføre eller varetage, står overfor. Som projektleder så arbejder man oftest med, at man kommunikerer opad til og indad til og fremad og tilbage. Noget af det første, man bør gøre i forandringsprojekter, eller hvor man indfører noget nyt, det er for eksempel at se på, hvad har der været før. Altså man kommunikerer tilbage, og ser tilbage i tiden, har vi haft noget, som ligesom giver en dårlig stemning, eller som er negativt i forhold til, hvordan vi fortolker det, der kommer ind i organisationen nu, det der ændrer vores rammer. Og det skal man også tænke fremad, hvordan kan vi se, at det bliver bedre i fremtiden, eller hvad er det, vi skal forholde os til. I forhold til organisationen handler det om, hvordan man kommunikerer opad, eller hvordan man kommunikerer nedad i organisationen. Også hvordan man modtager kommunikation, fordi som mellemleder er det altid, eller ofte en, der kommer til at stå med et ansvar for noget, som man ikke bør tage ansvar for. Det bør være nogle andre, der man er en del af deres kommunikationsplan, fordi det er dem, der skal implementere eller sikre et nyt IT-system, en ny måde at registrere ting på, en ny måde at håndtere patienter, journalisere, hvad det nu er. Og det er ikke altid, at det er mellemlederen, der skal tage det ansvar eller sørge for, at ting de sker. Som projektleder arbejder man med en interessentanalyse, og det er også det, vi gjorde med oversygeplejerskerne. Vi havde simpelthen en interessentanalyse, hvor vi så på, hvem er interessenterne, hvordan bliver det tilfredse og utilfredse, hvornår skal vi kommunikere til dem, alt muligt andet. Vi lavede også en prioritering af vores interessenter i en matrix,
Og alt det kan du hente på projektguiden.dk. Det vigtige det er, at resultatet af ens interessentanalyse, det er egentlig ens kommunikationsplan. Fordi når man har gennemført den og fundet ud af, hvem er det, vi skal kommunikere til, hvem er vores målgruppe, så er resultatet af det er egentlig en tidsplan for, hvornår man skal kommunikere hvad. Og det var egentlig grundredskabet, som de her oversygeplejersker skulle tage og bruge. Det svære, det kan være at bruge det i praksis, og simpelthen få det gjort og få lavet sin interessentanalyse, og få tid og lejlighed til det, men det er altså et nødvendigt redskab, hvis man vil have den styring. Man kan jo lave det i større eller mindre grad. Noget, der er vigtigt for oversygeplejersker, det var, at når man er i en medicinsk verden, eller hvad vi skal kalde det, hospitalsverden, så er man jo ofte optaget af fakta. Lange artikler, lange forklaringer, mange betegnelser for alt muligt, det ene og det andet, dokumentation, redelighed og alt, hvad der nu hører sig til, som både sundhedsvæsenet, hospitalet, læger og sygeplejersker kræver af sig selv og hinanden. Det er ikke sådan, når man kommunikerer. Der er det fuldstændig lige omvendt. Der skal man tænke i overskriften, det store budskab, hvad er det, vi godt vil sælge? Det er simpelthen ned på ekstrabladet, billedbladets niveau, eller op. Det kan man jo selv finde ud af. Og så er det den hurtige, klare titel på, hvad det er, man godt vil formidle. Fordi folk de sidder altså ikke og læser en lang faktuel forklaring om det ene og det andet. De vil have hurtigt at vide, hvad det er, jeg skal forholde mig til, hvorfor er det vigtigt for mig. Og så kan de selv træffe beslutninger, om de vil læse resten. Så det er egentlig avisartikelformen, man skal primært tænke, eller den omvendte nyhedstrekant, når man skal formidle noget. Og det gælder altså også på et hospital, og det gælder også for oversygeplejersker, for folk læser ikke særlig meget tekst, hvis ikke de har en eller anden form for motivation for at læse det, de bliver præsenteret for. Møder er en af mine store kæpheste, og jeg synes primært i Danmark, at vi holder møder, hvor man sidder ned på en stol, og der er en, der snakker, og der er nogen, der lytter. Måske fordi det er sådan, de fleste af os har oplevet vores folkeskole, og der er en lærer, der står oppe ved katedret og siger noget meget alvorligt, som vi skal forholde os til. Men for mig at se, så kan man altså holde møder på mange andre måder. Man kan stille sig op, sige noget 10 minutter, så kan man bede folk om at snakke sammen 2 og 2, så kan man finde ud af, om de har nogle spørgsmål. Det er meget, meget nemmere for folk at snakke sammen 2 og 2, og så blive enige om, hvad det er, de er uenige om eller ikke forstået. Og så kan de sige det bagefter, frem for at man spørger ud i rummet, er der nogen, der er uenige, eller er der noget ikke forstået, fordi det er der ikke nogen, der kommer til at sige, før man har fået en eller anden konsensus fra nogle andre om, at der simpelthen var noget, de ikke forstod i det, man har stået og sagt. Så det er altså meget nemmere at lave en anden form for struktur, og det var noget af det, jeg arbejdede med oversygeplejerskerne om, at tænke i nogle andre mødeformer og gøre tingene på en anden måde. Tommelfingerregler. Kig på dem. Så nu, at du skal gøre med dig selv, om du overhovedet synes, det var interessant det her, eller om det bare var spild af tid. Du har spildt måske 10 minutter af dit liv på at se det her, hvis det var fuldstændigt intetsigende ligegyldigt. Hvis ikke det var det, så er du velkommen til at skrive eller ringe til mig. Det koster i første omgang ikke noget.